Får vi et... Der er lyd på. Der er simpelthen lyd på. Perfekt. Hej alle sammen. Og, og velkommen til. Vi er super glade for at se jer alle sammen her til Investorernes Aften. Mit navn er Sylvester Andersen fra Nasdaq. Det der i gamle dage hed Københavns Fondsbørs. Vi er utrolig glade for at kunne byde velkommen til det her arrangement for investorer. Og det er jo virkelig investorernes tid på alle måder. Og jeg vil sige, hvis det her arrangement skal være en indikation, jamen så er aktiekulturen, investorkulturen i Danmark utrolig spirende. Der var udsolgt på 5 minutter, så jeg har fortalt mine kollegaer, at det er nærmest nemmere at vinde Ballon d'Or, end det har været at få billet her i dag. At der så er lidt flere, end vi troede, der var snedet ind i IKEA rundt omkring, det er så, hvad det er. Og vi har selvfølgelig fuld forståelse for, at situationen den har udviklet, som den har, og så er der måske lidt mere plads til jer i dag her i salen. Men ellers så vil jeg sige, at vi er jo utrolig glade for at have partneret op med Nordnet, og Nordnet er jo også som nogen eksponent for denne her hastigt voksende aktiekultur. Jeg ved, at Nordnet for 2 år siden, der havde de lige godt 100.000 kunder, og nu har de 320.000 kunder, og det er vi utrolig, utrolig glade for. Så Anne Buchardt, velkommen til. Jeg er utrolig glad for, at du er medvært i aften. Jo, tak skal du have, Sylvester, og velkommen til jer alle sammen, også fra mig. Vi synes jo, det var en kæmpe stor mulighed at få lov at invitere vores kunder i Nordnet til det arrangement her i aften. Som Sylvester lige var inde på, der var udsolgt på 5 minutter. Ventelisten var udsolgt efter 20 minutter. Vi har glædet os utrolig meget til at være her. Og vi er faktisk glade for, at have trods alt er så mange. Det gode er, at vi livestreamer jo arrangementet, så hvis der er nogen, der sidder derhjemme og har lidt coronaproblemer, så kan de heldigvis stadigvæk følge med. Men super fedt, Sylvester, at Nasdaq som markedsplads er på banen, også er begyndt, og jeg tror dengang i gamle dage, hvor man talte om Københavns Fondsbørs, der er jeg ikke helt sikker på, at man tænkte, at I interesserede jer lige så meget for de private investorer, som for alle de andre. Så fra Nordnets side vil jeg også bare sige, at vi er sindssygt glade for, at I faktisk går ind i det her arbejde med at være med til at skubbe på den danske investeringskultur. Vi tror på, at det er en super vigtig ting fra rigtig mange perspektiver, så det glæder vi os til at diskutere her i aften. Vi kan i hvert fald se, at der virkelig sker noget. Du nævnte vores kundetal. Vi har simpelthen lavet en undersøgelse her i november, der viser, at det faktisk nu er lige knap halvdelen af alle danskere, der giver udtryk for, at når de bliver spurgt, at de investerer frie midler, altså noget, der ikke er pension, og en tredjedel af dem, de er kommet til her over de sidste 2 år. Så det siger også en lille smule om den bevægelse, der er i gang. Så nu gælder det sådan set bare om at skubbe på og få skabt rigtig gode vilkår. Ja, vi er helt enige, Anne. Og jeg vil sige, hvis der stadigvæk sidder nogen og tænker, hvad er det, Nasdaq laver på den her agenda, altså, så er det netop det her med at understøtte og udbygge den finansielle læring i Danmark. For os er det væsentligt ligesom at være med til at skubbe på den her inkluderende vækst. Man kan have mange holdninger til aktiemarkedet, man kan have mange holdninger til investering generelt, men faktum er, over tid, der er ikke nogen markeder, der giver det samme afkast som aktiemarkedet. I Danmark har vi et gennemsnitligt afkast på 6,6% over de sidste 60 år. Vi synes, at det er ærgerligt at misse ud på den vækst, så vi føler egentlig ikke, at deltagelse i den her vækst skal være forbeholdt for børn og unge og mennesker generelt, der måske er fra en anden kontekst. Hvis far ikke er investmentbanker, hvis mor ikke er hjernekirurg eller investmentbanker eller M&A-expert, eller hvad det nu måtte være. Og det står også meget på sinde ligesom at bidrage til det, ligesom det står også meget på sinde at bidrage til, at det her store inflow af nye investorer, der allerede er kommet i gang hos Nordnet, godt 200.000 nye investorer, de ligesom også kan træffe deres beslutninger på det bedst mulige grundlag. Og jeg vil sige, til vores rolle er jo egentlig også som markedsplads at bygge den her bro mellem
investorer på den ene side, og så især noterede selskaber på den anden side. Og derfor er vi også meget glade og meget stolte over at kunne have Henrik Andersen med i dag fra Vestas. Og jeg vil sige, at Vestas er jo ikke et helt tilfældigt valg. Vestas er jo en meget moderne virksomhed i mange investorers optik, ikke kun investorers optik, også investorers optik, i forhold til det her med at være født grøn. Der er jo en kæmpe trend i markedet, som vi også kommer til at høre lidt mere om i aften, omkring sustainable investing, altså i virkeligheden at sætte sine penge i aktier, selskaber, som man tror på. Ikke kun afkastmæssigt, men også ja, det, der bliver kaldt purpose med et fint ord. Og så vil jeg sige en anden ting, der er interessant i forhold til Vestas, så det er måske en god introduktion til dig, Henrik. Det er, at der er 46.600 Nordnets kunder, der har aktier i Vestas. Det vil jeg betragte som værende utrolig mange, så der er vi selvfølgelig også interesseret i at høre Henriks take på det. Hvad kan vi alle sammen forvente? Hvordan blæser vinden for ja, du har hørt det før, for Vestas. Men uden yderligere her, velkommen til Henrik. Vi glæder os til at høre dit indlæg. Tak skal I have. Og det er rigtigt, bare vinden blæser, så gør det ikke så meget fra hvilken retning, så skal vi nok finde ud af resten. Jamen jeg vil også bare sige, først og fremmest, det er dejligt at være her. Og for os, der er det naturligt at bruge noget tid, også herude, og dermed også få nogle af de spørgsmål, som helt sikkert man ikke behøver at læse om i avisen. Og det står vi gerne til rådighed for ved nogle af de her ting, og det her gør vi, jeg vil ikke sige, at vi gør det meget, men vi prøver at gøre det i hvert fald således, at vi flere gange om året har den her, så I også kan spørge os. Så det håber vi får lidt gavn af, og derfor vil jeg prøve meget hurtigt at sige nogle kort ting omkring Vestas af gode grunde, og så også åbne op for, hvis I har nogle spørgsmål eller nogle kommentarer, som et eller andet I har hørt eller sagt, så skal jeg prøve så vidt muligt som et børsnoteret selskab at svare så lige frem som muligt. Det er relativt kendt for at gøre. Og derfor så kan vi sikkert få en ganske god dialog om det. Jeg vil sige lidt om Vestas først, men jeg vil starte et andet sted. Fordi det her er noget, der pågår ved os alle sammen lige nu. Og jeg kan godt lide de her to billeder. Det kan jeg godt lide af en årsag, den der er deroppe til jeres venstre side. Den er selvfølgelig en satirisk forside, der er lidt den her med. Jeg tror, vi er nået dertil, hvor science har vundet. Science er kommet dertil, hvor at det her det er en realitet, at gør vi ikke noget ved det nu, så kommer det til at ramme os langt hårdere. Jeg har to døtre, de er 19 og 22 år. Hvis en gang imellem jeg kommer til at glemme lidt af det der billede deroppe, så skal de nok minde mig om det. Fordi det er en realitet nu, at vi skal lave en energiomstilling. Og hvis vi ikke får det her begrænset, så sker der nogle ting. Det kommer jeg lidt tilbage til, fordi det har vi faktisk også evidens på, at det sker. Kvæg, at vi har så mange møller til at stå i mere end 80 lande, så kan vi faktisk se, hvad det betyder for nogle af de her ting. Så derfor, de her to gutter, der sidder og kigger lidt på ilden derude midt på havet, dem skal vi nok på en eller anden måde have genskabt noget omkring, således at de kan nyde lidt fremtiden. Den anden del til højre, den vil jeg sige, den rammer os jo lidt igen nu. Ikke? Nu er vi tilbage. Jeg tror, vi har lige fået sådan et snært af. Jeg tror, vi i Danmark aflyst covid. Det var overstået. Vi behøver ikke testcentrene mere. Vi har nok hele tiden i år sagt, vi er ikke helt over det, gutter vel. Altså, vi har problemer med at få ganske mange af de lande, hvor vi etablerer vores projekter. Der kan vi stadig ikke få vores folk ind. Når de er kommet ind, så kan de ikke komme rundt i landet. Så derfor for os så covid noget, der kommer til at være her noget tid endnu. Og den der covid, der står herinde og smækker lidt rundt i ringen, det er selvfølgelig op mod det, vi også siger. Det er svært at forudse, at vi får i april 2020 faktisk stod og talte om, at det her kunne være indgangen til en ny recession. Og vi 12 måneder, 18 måneder senere, der står vi med nogle energipriser, nogle inflationsrater og nogle forbrugerindekses osv., som er indikerende, at vi faktisk næsten er på randen måske ind i en højkonjunktur. Og derfor er, så kan man så sige, når det er covid, der slås med en højkonjunktur i oprindeligt, den var på forsiden.
der var det covid, der slåsede lidt mod en potentiel recession. Men lige udenfor står så klimamonster, der kigger ind. Det her, det blev diskuteret så inderligt i Glasgow. Og for dem, der har været ved Glasgow, og dem, der synes, at politik, det var i Glasgow, så tror jeg, at den store forandring i Glasgow, det er, at forretningsverdenen, de var også i Glasgow. Og det, der nok er nu, det er, at omstillingen sker. Det kommer jeg lidt tilbage til. Fordi vi som store virksomheder, vi har et kæmpe ansvar i forhold til det her. Det er ikke nok at pege mod Christiansborg eller nogle af de andre politikere. Det går ikke længere. Det er os, der sidder med den største billet til at få lavet nogle af de her omstillinger. Nå, nu omkring Vestas. I dag der er vi lidt mere end 29.000 medarbejdere. Og det er vi med en baggrund i, at vi har været gjort det, vi har gjort i dag igennem 40 år. Det har også ændret sig enormt. Det kommer jeg tilbage til. I dag der kigger vi efter 123 gigawatt. Og 123 gigawatt i vind, det er ikke meget. Det er faktisk rigtig meget. Det er mere end 50.000 turbiner. Og det vil også sige, at det er turbiner, der producerer strøm til os som forbrugere, virksomheder og andet rundt om i verden. Og dem har vi en mulighed for både at følge på data. Vi har sensorer på de her møller, og det vil sige, at komme lidt tilbage til det her. Vi kan blandt andet se sådan noget som lynintensitet, den stiger. Og det gør den af den helt simple årsag, at hvis temperaturen stiger med 1% i verden, så går humidity, altså luftfugtigheden, går op med 8%. Og det gør en ting, som ikke er så godt for os alle sammen, det er, at så stiger lynintensiteten, fordi det giver mere dårligere vejr og hyppigere storm og torden og andet. Det ved vi. Hvorfor? Fordi vi typisk bygger højst i områderne, fordi det er det, vindmøllerne jo i princippet er designet til. I alt har vi lavet mere end 80.000 vindmøller, og sidste år der havde vi en omsætning på 15 milliarder. Og 15 milliarder sidste år i 20, der kommer vi ud af 2018, hvor vi havde ca. 10 milliarder euro. Og mellem venner, der betyder det, at man på 24 måneder vokser en relativt stor virksomhed med 50%. Det er meget. Og man kan altid spørge sig selv, er det for meget? Det tror vi ikke på, det er. Men det er også meget godt en gang imellem lige at have et ståsted, og så sige, nu har vi lige nogle ting, vi også skal have gjort færdigt, inden vi vokser videre. Og en af de ting, vi i hvert fald skulle, det er, at vi også købte vores offshore eller vores havvindaktiviteter tilbage, og dem er vi stort set ved at være færdige med at lave ind i det eksisterende Vestas. Så vi i dag har et Vestas, der består både af landvind, havvind og en serviceforretning. Det her, det har altid været vores stolthed, og selv om der er modvind, Sylvester, på det her område, så er det stadigvæk vores stolthed. Det er noget, vi er stolte af, fordi vi har bygget en global supply chain. Og en global supply chain virker efter hensigten. Men det, en global supply chain også kræver, det er, at ting stadigvæk kan transporteres relativt frit og til tiden. Og sådan er det ikke helt lige nu. Men hvis man kigger heroppe bagved mig, så vil man kunne se, at vind det er i dag et globalt produkt. Og derfor for os er det vigtigt at have lokale fabrikker så tæt på, som hvor vi skal stille turbinerne op. Vi har derfor bygget det, vi kalder fabrikker og hop af fabrikker, det vil sige så flere forskellige fabrikker, for eksempel i USA. Vi har gjort det så sent som i første halvår 2020 i Brasilien, for man kan faktisk ikke rigtig være konkurrencedygtig, hvis man importerer vores vindmøller til Brasilien, for der er en ganske stor importskat for at få det her ind. Så derfor er det en af de ting, man skal gøre, hvis man vil være i Brasilien. Og Brasilien er et af verdens store vedvarende energimarkeder. Vi vil også kunne se, at vi har en vægt ud mod Asien. Det har vi også gjort, fordi at Asien er et af de markeder, der både har været og stadigvæk vil være et af de voksende markeder for folk som os, som har produktion. Og det vil sige, at andre produktionsvirksomheder vil også have vedvarende energiløsninger. Og det er jo blandt andet et af de ting, der har gjort, at Vietnam har været et så stort marked i det forgangne år. Der har vi store fabrikscentre i Kina. Vi har noget byggende i Taiwan, og vi har også i Indien. Og i Indien der har vi det blandt andet både som fabriksanlæg, vi har det som produktionsanlæg, og vi har det som teknologianlæg, hvor vi faktisk også tester nogle af de teknologier, vi har. Det har vi blandt andet fordi, at inderne er rigtig, rigtig gode til teknologi,
De er rigtig, rigtig gode til uddannelse, og derfor er det nogle af de steder, hvor vi også bevæger os. Det betyder, nogle gange, når vi ikke er stået op endnu, så er de over og arbejder med ting. Det vil sige, at vi i princippet på vores teknologi kan arbejde 24/7, 365 dage om året. Vi kommer sikkert til at få et par spørgsmål omkring råvarepriser og andet. Det vil jeg efterlade lige til, når vi er færdige med det her. Vores strategi og vores outlook. Jeg vil gerne have, I går herfra med et par facts. For jeg er ganske træt af, at når man sidder ved familiebordet eller på restauranten eller et eller andet, så er der altid en eller anden, der siger, ja, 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 Henrik, men det der vind, ikke også? Det er sådan noget subsidieret noget, som ikke kan klare sig i fri konkurrence. Det passer ikke. De sidste 10 år, der har vi været i stand til at teknologiudvikle så meget, at vores vind som en energikilde, vind som energikilde med turbinen som center, der er den omkostning, der er ved at have den vindenergikilde, den er faldet med 60% mål på omkostning. Det jeg bare viser herop, når I kigger til højre, det er, hvad den relative pris er på de energikilder, som er bedst kendt. Det vil sige, at hvis man sætter nyt kul op i dag, så koster kul nyt, det koster minimum $40 per det, man kalder megawatt-time. Hvis man sammenligner det med naturgas, så ligger naturgas en lille smule billigere. Det er blandt andet, fordi man nogle steder kan få billig naturgas, og derved kan man have en billigere pris på naturgas. Hvis man kigger på atomkraft, jeg føler også med i den her diskussion. Hvis vi ikke udvikler mini-atomkraftanlæg eller sådan noget, så kan I glemme det. Og hvis I er i tvivl om det, så skal I tage og spørge ham med det hvide hår, der blæser lidt i alle retninger i England. Han har igennem nu 2 årtier bygget et stort atomkraftanlæg i England, der hedder Hinkley. Og hvis I prøver at spørge og google det, så kan I se, at det er cirka løbet 2 til 2,5 gange over budgettet. Og når han engang trykker på den første knap til at producere den første kilowatt-time fra det anlæg, så skal I kigge ned på den her, der hedder Nuclear Atomkraft, det er den røde, og så skal I stort set halvvejs ud. Det er prisen på hans megawatt-time herfra og i evighed for det anlæg. Det bliver ikke en skigod idé. Specielt ikke set i, at når han sammenligner med det, så kan han stille havvind op, og der har han den sammenlignelige pris, der er ca. 30-40 pund per megawatt-hour. Han har ca. 6 gange høj pris. Hvis jeg kender Boris Johnson ret, og vi kender den nuværende engelske regering, for vi har været i England rigtig mange år, så er mit bedste gæt, det er, at han på et eller andet tidspunkt siger, at hans elpris den er kombineret af flere forskellige kilder, og derfor bliver den det her. Det han burde sige, det er, at vind er den laveste. For det er faktisk sådan, det er, og det er det havvind, han stiller op i øjeblikket. Derfor skal vi være stolte af det. Det er også derfor, jeg vender tilbage til at sige, at der er ikke længere noget argument for at gøre de rigtige ting. Der er ikke længere noget argument, og jeg tror for 2 dage siden, der lavede vi i Danmark nu en... Vi må da trække lod mellem 5 konsortier for at finde vinderen. Men alle 5 konsortier var villige til at bygge 1 gigawatt havvind uden subsidie. Det var en meget stor overraskelse for staten. Det burde nok ikke være så stor en overraskelse, fordi havde man fulgt med i den her, så havde man kunnet se, det var faktisk muligt. Og så må vi så prøve at se, hvem det er, der skal bygge, og hvem der skal sætte de vindmøller op. Det kunne vi jo nok have en formodning om. Vi ville prøve at se, om vi kunne konkurrere om. Den anden del, det er lidt at sige, hvor hurtigt går det. Hvis vi kigger tilbage til år 2000, så havde man 12 gigawatt. Det er ikke så meget, for vindmøllerne var ikke så store. Forfærdelig masse vindmøller, men ikke ret effektive. Hvis man kigger i 2010, så er det 185 gigawatt. Og i 2020, der er det 701 gigawatt. Og 701 gigawatt kan I prøve at tænke lidt på, at vi bygger en havvindmøllepark, der nu er 1 gigawatt, sammenlignet med de 700 gigawatt deroppe. Men hvis man skal lave en energiomstilling, og den kommer jeg til her, det der er vigtigt at prøve at forstå, det er, at i dag med al den energi, vi bruger, der er det kun ca. 20% af energien, vi bruger, der er elektricitet. Og ud af de 20%, der er det kun godt 1%, der kommer fra vind. Og ud over de 20%, der er der 80%, der kommer fra det, vi kan kalde andet energikilde, det vil sige olie, gas og nuclear osv. Og det vil sige sig, at op i det billede der, som jeg plejer at sige lidt internt, når vi har et tilsvarende møde, så siger jeg, vi har 99% at gå efter. Og det er sådan set rigtigt. Fordi hvis man kigger 2 årtier frem, eller 3 årtier frem,
så er vi nødt til at skal lave den omstilling på den her måde. Og derfor er vi nødt til at fokusere på de 99%. Og vi er nødt til at skal have fat i den. Og jeg skal give jer en hemmelighed. Bare lige sådan en lille sluttekreds. Ikke? Når vi skal til at lave grøn hydrogen, så er det den nederste bjælke i den, der står herovre til højre. Det kræver enorme volumer af ny, vedvarende, grøn energi. For ellers så er det ingen sted og ingen gang på jorden. Så det er kun løsningen, hvis vi har næsten ulimiteret adgang til vedvarende energi, sol eller vind. Så det kræver et lille tankeeksperiment. Det kan jeg slutte af med, hvis der er et spørgsmål om det. Men ellers så skal vi huske på, at vi omstiller. Vi omstiller i øjeblikket. Jeg kører i en elektrisk bil. Det gør jeg selvfølgelig, fordi jeg er chef for Vestas. Men jeg gør det også, fordi det er det rigtige at gøre. Og jeg kommer lidt tilbage til, hvorfor vi har en vigtig rolle at spille i det. Men det betyder også, at jeg kommer til at kunne være en af dem, der kan fylde en bil, og dermed være en del af den, vi kalder lagring af energi. Det er en vigtig del i at kunne lave omstilling. Det er, at vi opbygger lagring. Så hver gang man lager, har et batteri, eller for den sags skyld hydrogen, så kommer vi til at kunne lagre ting. Hydrogen er elektrolyse. Det kan vi lave for eksempel ammoniak. Vi kan lave flybrændstof af det på et tidspunkt, når vi kommer længere frem i det her årti. Men vores transport skal elektrificeres. Det er den godt på vej til at blive, men det går ikke hurtigt nok. Og den næste, vi kommer til, det er vores hjem, vores indendøre, vores huse, andet, kommer til at have en større grad af elektrificering. Hvorfor? Vi skal have det sorte væk, og vi skal have det blå op. Sustainability i alt, hvad vi gør. Vi har været så pokkers privilegeret i Vestas. Og jeg skal give jer noget her, som bare er, vores vindmølle, den går CO2-neutral efter 4 måneder. Så når den er 4 måneder gammel, så har den absolut replaced CO2, svarende til det, vi har puttet af stål og komponenter og alt, hvad vi laver på glasfiber, på blades og det hele. Efter 4 måneder, så er den her fantastiske ting, den er nu CO2-negativ i resten af dens levetid, og de holder typisk i 30 år og mere. I hvert fald, hvis det er en Vestas-mølle. Og der skal vi bare lige huske på én ting her. Det gjorde nok, at Vestas, vi var en lille smule langsom i at komme ud af blokken. Fordi det her med sustainability for os, det betyder, at vi havde verdens mest sustainable produkt. Det havde vi også. Vi har bare blevet en lille smule af, at når vi begyndte at kigge på vores CO2-aftryk inde i Vestas, så kom det fra blandt andet transport. Det kom fra vores egne fabrikker. Det kom fra vores egne kontorer. Og det vil sige, at vi kunne nu starte med at kigge på, hvor er det, vi får vores energi fra. I slutningen af 2019, der kiggede vi på alle dem, der havde en firmabil. Og dem er der en del af, faktisk, når vi er i 80 lande. Og ved I hvad? De kørte næsten alle sammen i diesel eller i benzin. Så bestemte vi os for, det tager ikke så lang tid det her. Det tog faktisk 60 dage. Så bestemte vi for 1. januar, hvis man vil have en ny firmabil, så skal det være en el eller en hybrid. Og så sagde vi jo, at den dag vi annoncerede det, ligesom I sidder her, jeg kan se, I sidder og snapper lidt af, så sagde vi til den der ledergruppe, så sagde vi, ved I hvad, I skal bare lige huske nu, det her det gælder fra 1. januar, og hvis nogen løber ud i pausen og bestiller en diesel lige på falderebet, så har vi allerede blokeret for det, og så er det ikke sikkert, I får brug for en firmabil, fordi det er ligesom ikke rigtig policy længere, vel? Vi skal også hygge os en gang imellem, ikke? Så, men det kommer lidt tilbage til, jeg kan se, at jeg kommer til at ramme nogen her i salen. Sådan synes jeg også, det skal være en gang imellem. Det, der var sjovt, det var, når man fortalte om det, for eksempel i Spanien, på Town Hall, så var det således, at alle dem, der var op til 35 år, de sådan set sagde, det var satme også på tide, Henrik. Nej. Og så er det dem fra 35, nu skal jeg så passe på, ikke? Men så er det dem fra 35, så kan jeg lige tage mig selv med, ikke? Så lige 35 til 55, ikke? Vi sagde, ja, okay, det er vel også fair nok. Det er vel rationelt rigtigt, når man er i Vestas, at man ikke skal have en dieselbil, ikke? Og så er det dem over 55, de kiggede og rullede lidt med øjnene og tænkte, det var lige godt satans, jeg ikke lige fik bestilt den sidste diesel, så jeg kunne have kørt hjem, ikke?
Og det tror jeg retter sig lidt mod det her med, når vi står og laver nogle af de her beslutninger, så skal vi gøre det, og så skal vi tro på det, så skal vi gøre det helt. Jeg kørte også på fabrikkerne i en elektrisk bil. Det er pivgodt at komme til Nakskov eller til Esbjerg. Som man kan høre på min accent, så kommer jeg over fra Jylland, og jeg er vant til at køre rundt i Jylland. Men når man har en elektrisk bil, så skal man også en gang imellem oplade. Og det, der for mig var interessant, det var, når man kom til en af vores fabrikker, så havde man ikke ladestation. Så siger jeg, ved hvad, det bliver voldsomt vanskeligt, og for mig hernede ret mange gange, hvis det er sådan, jeg ikke kan lade min bil. Og det næste er, jeg undrer mig over, hvis vi skal have kunder hernede. For jeg er helt sikker på, at hvis jeg skal invitere Henrik Poulsen eller Mads Nipper første, så kommer de til at dømme også i en elektrisk bil. Det er nok rigtigt, Henrik. Så siger jeg, hvad gør vi ved det? Ja, vi sætter nok nogle ladestationer op. Ja, det tror jeg er en god idé. Så hvis man nu fremover for eksempel skal til Aarhus, så man har en, skulle man nu have en, for eksempel et familiemedlem indlagt på Skarby sygehus, ja, så efter klokken 5, hvis man skal over og besøge sit familiemedlem, så kan man så køre ind på Vestens parkeringsplads, og så oplade sin bil, og så køre sit almindelige charging kort igennem. Hvorfor ikke? Vi bruger dem jo ikke om aftenen. Så vi bliver en del af at opbygge den her infrastruktur, så vi kan lave den omstilling. Det skal vi være med til. For hvis store virksomheder ikke gør det, så kommer det her aldrig til at flytte sig. Og der vil jeg sige, der har vi en kæmpe, kæmpe, kæmpe stemme i den der, og det skal vi udfylde, og det gør vi. Så er det det her med og det at genanvende en turbine. Der har vi nået langt. Vi er bare ikke færdige endnu. Det med vingerne, det har vi ikke løst endnu. Vi bruger glasfiber, vi bruger carbon i vores vinger, og det har vi ikke endnu formået at skille ad, når vi først har samlet det. Vi er kommet langt i nogle af vores forsøg, men det var sådan set den anden observation op her. Så derfor, når der står derovre, at det her med at genanvende 100%, det sker inden 2040, så havde vi en stor diskussion i vores ledergruppe. Direktionen, vi sad og kiggede, der kom et fantastisk forslag, og brændende, passioneret medarbejdere og kolleger, der kom ind og sagde, vi gør alt det her inden 2040. Og vi sad og kiggede på hinanden, og så sagde jeg sådan, ja, så det gør vi vel. Så kiggede vi sådan lidt rundt, siger jeg, vi har sat med ikke mange år i 2040, der sidder og vurderer, om det her det var rigtigt, vi sagde 2040 var. Fordi der er jo ikke nogen af os, der kommer til at sidde der. Vel? Det er der jo ikke. Altså, come on, jeg håber ikke, fordi så betyder det helt sikkert, at jeg skal skubbes ind i en rullestol eller et eller andet. Ikke? Altså, på det tidspunkt der er jeg 55. Jeg er ikke nogen, der gider at høre på mig i 2040. Det er helt sikkert. Og det var der sgu heller ikke nogen af de andre i direktionen. Så sagde vi, jamen, er det virkelig rigtigt, vi sidder og træffer en beslutning om, at vi passer en eller anden baton stafet over til nogen, formentlig i slutningen af 20'erne eller midten af 20'erne, siger vi good luck. Ej, det går ikke vel. Så det vi havde en teknologi til, det skubbede vi frem til 2030. Det vi ikke havde en teknologi til, blandt andet vores vinger, det beholdte vi i 2040. Det lyder ikke ret, som om vi var ret sofistikerede den aften. Og det var vi nok faktisk ikke. Men det tror jeg engang imellem er vigtigt, at når man træffer nogle af de her beslutninger, så får man først noget til at ske, når man lader en lille smule bremsen gå væk, og så beslutter, det her vil vi gøre i 2030, for det kan vi selv bestemme. Resten i 2040, der er vi afhængige af nogen, som også sidder måske her i rummet og siger, jeg har en god idé, så kom endelig, fordi der vil vi gerne være med til at lytte til jeres gode idéer, og hvis I har en teknik, der kan løse det, til at genanvende vinger, og eventuelt det kombineret, så kan jeg sige, det bliver en rigtig stor industri. Det bliver en rigtig stor industri, så det vil nok være værd at finde en god idé på. Det sidste, jeg vil sådan holde mig til, det er, Vestas er vind. Vestas er også, at vi vil være en global leder i det, der hedder vedvarende energiløsninger. Og vedvarende energiløsninger, de kan godt indeholde mere end vind. Derfor kan man også se, at vi begynder at tage nogle skridt og nogle beslutninger i forhold til at blive transfereret, eller ændret, eller forandret, fra at vi kun lavede vand, landmøller til, at vi nu også laver havvindmøller, som I kan se heroppe. Landvind, det vokser. Det er noget, vi kender. Vi er i rigtig mange lande. Og havvind, det kommer til at vokse mange gange mere. Hvorfor? Fordi i løbet af de sidste 24 måneder, der har alle kontinenter stort set fundet ud af, det her, det er en god idé, fordi prisen er rigtig. Og vi samtidig kan undgå nogle af de problemstillinger, der er i tæt befolkede lande, med at vindmøllerne er der ikke plads til på land. Derfor kan vi køre noget af det ud i vandet. Og jeg kan love jer en ting. Der er masser af plads. Så det er ikke det, der kommer til at mangle. Derfor kan I også se, at der er en vækstrate i havvind
på et sted mellem 20-25%, når vi kigger frem mod det, der hedder 2025 og 2030. For et år siden, der regnede man med, at der skulle sætte ca. 15-20 gigawatt om året op i 2030. I dag, der er det tal minimum 30 gigawatt. De største industrinationer, som USA, Japan, Korea, har alle meldt sig under den fane. Og når de bestemmer sig for havvind, så sker der noget. Og det er selvfølgelig et af de steder, hvor vi også er. Den midterste del, den er super vigtig for os. Vores serviceforretning, det er også serviceteknikere. Og jeg elsker hver en af dem. Det er også reservedele. Men det er mere end det. Fordi det er en digital forretning, der 24/7 taler til os om, hvordan møllevinderne har det. Det vil sige, at vi kan stoppe dem, vi kan hjælpe dem, vi kan kigge på dem, og vi kan se, hvad det er for nogle vinddata, der er der, hvor de står i verden. Det betyder, at den enkelte vindmølle fortæller os, hvordan vi skal rådgive en ejer af en vindmøllepark, eller en, der gerne vil planlægge en ny vindmøllepark i nærheden, hvor vindmøllerne skal stå, ved at kigge på de data, vi har for de eksisterende vindmøller. Nogen vil sige, at det er en konkurrencemæssig fordel. Det er sagt med tro, det er. Så derfor, det er mit korte indlæg, så over til spørgsmål fra salen. Og så skal jeg gøre mit bedste for at svare. Ja, nærmeste. Ja, altså mit samfundsansvar starter jo ved alene det, at jeg taler dansk, når jeg står her. Men 99,8% af det, vi sælger, det sælger vi uden for Danmark. Og det betyder også, at min tid bruges halvdelen af året under normale omstændigheder uden for Danmark. Og med det samme, vi kommer uden for Danmark, så har vi 5 regioner. Vi tror meget på, at vi har en global distribueret plads. Og derfor kan du sige, at det, der sker i dag, det er, at vi i USA, jamen, der har vi vores et kontor i Portland. Vi har en kvindelig regional CEO, som står for vores amerikanske setup. Vi har en brasilianer, der driver vores latinamerikanske setup. Vi har en inder, der sidder i Indien og i Singapore og driver vores Asian region. Vi har en hollænder, der sidder i Hamburg og driver vores nordeuropæiske operation. Og vi har en spanjol, der sidder i Spanien og driver alt, hvad der hedder fra Spanien. Hele vejen over til Mellemøsten og resten af Afrika. Så du kan sige, for os, der er vi et multikulturelt billede af de lande, vi er i. Er vi 80%, der vi er i 80 lande, er vi 100%? Nej, det er vi ikke. Og som jeg sagde, nu havde jeg glæden af at møde DTU-studerende ude i vindmessen her i sidste uge. Vi skal have flere kvinder igennem. For ellers så har vi ikke nogen ligevægt. Får vi ligevægt i min tid? Nej. Fordi hvis vi kan flytte 1-2% i en global virksomhed, så er det rigtig flot i den rejse, vi er på. Men det er også vigtigt, som jeg sagde, da vi faktisk lige nu i mit team, som Marika, jeg kender rigtig godt, hun er svensker, og hun har sin mand til at bo uden for Stockholm. Og hun har om nogen rejst frem og tilbage, men hun har givet Vestas 9 år af sit liv. Probably formentlig de bedste år af hendes liv, tror jeg. Men da hun gerne ville nu hellige sig bestyrelseskarrieren, så skulle jeg finde en afløser. Og der havde vi for 4 år siden, da jeg sad i bestyrelsen, der sendte vi faktisk Hans Martin til Tyskland med hele hans familie, og nu skulle han ud og lære operationen. Og han var den rigtige. Så Hans Martin har kun én fejl. Hey. Men jeg er ikke den, der rejser ned til Hans Martin og siger, det job kan du simpelthen ikke få, fordi tiden er ændret sig for 4 år siden, du har taget din familie ned. Jeg holder meget af både hans kone, og han har 4 børn. Ved I hvad? Han har investeret i en karriere, og den dag, man ikke kan investere i en karriere, og ikke stadigvæk regne med aftaler, så går den ikke længere. Så derfor, bedste mand, den kvinde, mand, sort, hvid, ung, gammel, kristen, muslim, jeg er fuldstændig ligeglad. Kom, pick up the weapon, og så er vi klar, ikke? Og weapon, det er sådan roligt nu, ikke? Men altså, det er bare at sige, at det er håndværk, det er værktøj, ikke? Altså, men det er jo det, det drejer sig om. Det er at skabe den team, så det gør vi. Men det skal først og fremmest være således, at folk er safe hver dag, ikke? Og det er det vigtigste for os.
folk skal have lov til at komme safe, arbejde safe og return safe. Og det er vi blevet rigtig gode til, at man også kunne se i vores årsregnskab, vores statistikker peger i den rigtige retning, selvom vi får mere og mere travlt. Der var et spørgsmål heroppe. Hvad synes du, det lyder? Jamen, jeg synes, det lyder rigtig kedeligt. Ja, det er jeg helt enig. Præcis. Det er også derfor, sådan noget gør vi jo ikke så ikke, vel? Fordi jeg kan forstå ikke, du, jeg tror, du har sagt det til mig, der står vestet på den der turbine, jeg så der. Prøv her. Vi er helt enige. Der er helt sikkert nogle steder i verden, hvor det der, det sker. Det der er for os som producent, det er, vi afgør ikke altid, hvad manden, der har købt en vestesmølle, han gør ved den, hvis han vælter den. Det gør vi ikke altid. Men det er ikke fair at grave det ned. Fordi det er ikke ting, der kommer væk af jorden. Det er ikke træ, man graver ned. Det er ting, der formentlig ikke rigtig ændrer sig, selvom de ligger i jorden rigtig lang tid. Derfor er vores projekter nu for eksempel i USA, det er, at man faktisk er i stand til at crushe det og så bruge det. Fordi komponenterne er stærke, så ser det ud som om blandt andet, det kan bruges i belægninger sammen med for eksempel cement eller andre ting. Så det er en af de ting, vi gør i USA, og det er det, vi har gjort igennem 12 måneder. Så derfor lige nu, hvis vi vælter en i USA, så har den faktisk en pris. Så det er værd med at grave et hul i jorden, for Guds skyld. Det er faktisk penge, der ligger der og venter. Så nogen har en interesse i at bruge den. Så derfor, det er en af delene. Den anden del, jeg synes, der vil være rigtig cool på et tidspunkt, det er, at man kan tage processen baglæns. Altså processen i dag, den er manuel, det vil sige, at man varmer det op, og så får vingen den her hårdhed, som gør, at den kan holde så lang tid. Og der har vi valgt at bruge blandt andet carbon også, fordi det giver en lethed, og derfor en mindre vægt, og det vil sige, at man kan køre vindmøllen hårdere. Men når man skal tage det fra hinanden igen, så skal det altså varmes op til en vis temperatur, for den er jo designet til, at det aldrig går fra hinanden. Og fordi går det fra hinanden, så er den jo rigtig rodet. Det kan jeg godt love dig. Jo, vi har arbejdet med træ, men problemstillingen med nogle af de her ting, det er, at nogle af de kraftdele, der er, også på trædele og andet, holder simpelthen ikke i 30 år. Så derfor, jeg tror på i dag, og jeg kan næsten give dig et løfte, jeg tror på, at vi har løst det her langt inden 2040. Det tror jeg godt, jeg kan sige. Præcis, ikke? Men omvendt, så er vi også nødt til at sige, at det er også noget af det, vi gør. Det er også noget af det, vi investerer i. Og hvis du kigger tilbage nu her, så inden for de sidste 12 måneder, der har vi blandt andet investeret i et svensk selskab, der arbejder meget med en teknologi, hvor ståltårnene i princippet kan laves i træ. Hvis du siger det til en designer, der har siddet og arbejdet med ståltårne hele hans liv, så får man den her reaktion typisk. Så siger han, nå. Hvad så når der er ildbrand? Ja, yeah, well, det er selvfølgelig rigtigt. Men det er jo ikke ens betydende med, at alle 175 meter nødvendigvis behøver sig at være stål, vel? Så derfor lidt det her med at tænke ud af boksen, og der tror vi på, at nogle af de investeringer, vi laver, det er jo ikke i nødvendigvis i noget, Vestas skal eje og have det hele af. Så noget af det, vi også har, det er, at vi har investeret i nogle af de her ting på tårne, vi har investeret i nogle af ting på andre værktøjer, som over tid vil hjælpe Vestas til at lave yderligere footprint. Men jeg vil gerne lige bede dig bare et kort øjeblik, inden du kaster dig ind i det der hul, du næsten havde fået gravet, ikke, og havde smidt turbinen ned i. Husk stadigvæk lige på, at den er positiv for den her planet til dine børnebørn og børnebørns børnebørn i 30 år. 29,5 år fra den går negativ. Ikke? Og det skal vi lige huske på, fordi det er vigtigt, at vi ikke forfalder til at skubbe alle de andre ting. Med det samme, du har gassen, med det samme, du har olien, kammerat, det behøves vi ikke at snakke ret meget om, vel? Fordi det er altså carbon emission fra dag 1, og det bliver det ved med at være. Spørgsmål. Ja. Ja.
aktiv. Det er jo meget slutte lille kreds, og der er kamera på osv., så ja. Jeg har altid sagt sådan her, i vores industri, der er der meget få konkurrenter. Og man skal passe på med at sige ret meget, inden at man er helt færdig. Men vi eksperimenterer, og hvis man kommer til en OK station i Jylland, det er faktisk et rigtig godt sted at eksperimentere med ting i Jylland. Og det kan jeg sige, hvorfor. Det er fordi, man får ikke altid så meget opmærksomhed med det, man laver i Jylland. Og der står der faktisk nogle af de her lagringsenheder. Vi har blandt andet noget, vi kalder en containerized storage. Og ved du, at den containerized storage, den er udviklet i fællesskab sammen med Mercedes. Og jeg ved godt, der er mange, der sagt, at det der Formel E, det er sikkert bare fordi Henrik er interesseret i Formel E. Ikke? Det er jeg også. Men der ligger et andet formål bag det. Det er sådan set, at mange af de sportsgrene, som bruger nogle af de her ting, det er også dem, der er mest ekstrem i forhold til lagring og elektricitetsudnyttelse og alt muligt andet. Og derfor var deres formål at prøve at se, om man kunne have en container, man tog med rundt, så man kunne charge de her biler med vedvarende energi, ligegyldigt hvor man var. Og det er noget af det, vi eksperimenterer med, således man i dag faktisk har en container fyldt med batterier, som en stor vindmølle, som en af dem, der er bagved, kan charge på 20 minutter, og så er der 50 biler, der kan charges efterfølgende. Se, det resonerer quite well. Og på et eller andet tidspunkt, så kan vi endda bestemme, fra hvilken vindmølle den strøm kommer. Nej, ved du hvad? Nu skal jeg fortælle dig en hemmelighed, ikke? Hvis man ikke kunne huske sit navn op i Glasgow, så skulle man bare sige hydrogen. Så ville man lukke det ind alle steder. Fordi så må man jo guru. Ikke? Hydrogen. Hydrogen, det er godt, men hydrogen er formentlig en af de mest energisvage molekyler, vi har. Det vil også sige, at hydrogen i den rene form for hydrogen, den skal med det samme laves og bruges til noget andet industrielt, for ellers så får vi ikke energi nok ud af det. Og det er en meget væsentlig del, det er, at den proces, der skaber hydrogenen, den kræver enorme summer af vedvarende energi. Kan I holde på en hemmelighed? Okay. Uden hydrogen overhovedet i efterspørgselen i Danmark, der skal vi bruge 6 gigawatt af havvind. Det vil sige 6 af de parker, der blev annonceret en af i går. Eller så skal vi bruge 8 gigawatt af landvind. Og det er rigtig mange landmøller. I Danmark de sidste 24 måneder, der har vi kommissioneret, altså stillet op 87 megawatt om året. Hvis man tager det relativt frustrerende tal og dividerer op i det store tal, så har vi løst vores 2030 målsætning. Det har vi løst om tidligst 72 år og senest om 84 år. Og så har vi ikke begyndt at lave hydrogen til Thomas, der sidder ude i Københavns Lufthavn endnu. Så jeg siger, det her det haster en lille smule mere. Så hydrogen er ikke løsningen, for vi har ikke elektricitet til at producere hydrogenen, før vi har løst vores eget elektricitet og energiforbrug. Det er meget vigtigt at holde fat i lige nu. Hvor stor en del af procentmæssigt af jeres omsætning stammer fra serviceforretningen, og er den voksen? Den er meget voksen, ja. Og det er et eller andet sted i underkanten af 20%. Okay, 20%. Og hvor lang garanti er der på sådan en vindmølle, når man køber den for ny? Hvor lang garanti? Det bestemmer du lidt nogle gange. Okay, men vi er lidt afhængige af, hvor det er henne. Men ellers så kan du sige, så ligger der typisk alt op til 5 år. Og så kan man købe sig forlænget garanti. Man kan købe en serviceordning, som gør, at vi kan garantere dem for livet. Så meget tror vi på den. Okay. Så er den ikke helt billig, den serviceaftale. Et lynhurtigt sidste spørgsmål til Henrik. Sådan. Jo, har du noget, der er billigt, der kan konkurrere med det? Nej, jeg skal fortælle dig en historie. Er det en lynhurtig historie? Prøv en dag, hvis det rigtig blæser, lige godt og vel 12 meter per sekund, prøv lige at køre over grænsen ned i Tyskland. Så kan man komme ned i noget, der hedder Husum og det der hernede. Ikke? Det er fuldstændig som at stille vindmøller op ude i vandet. Fordi det er helt fladt. Der er ingen skido, der er ingen bakker, der er ingen træer, der er ingenting. Det er bare helt fladt mark.
Dernede der stopper vindmøllerne alle sammen ved 12 meter per sekund. Det er det, man havde curtailment. Det er fordi, at så kan man ikke bruge strømmen, og hvis de ryger ind i nettet, så er den nul. Nej, så bliver den i princippet negativ. Og det er fordi, der er ikke noget stærkt net og det, man kalder grid, altså transmissionslinje, syd for Hamburg. Det har vi jo løst lidt i Danmark og Sverige og Norge, fordi vi har fælles. Og det vil sige, at hvis vi har for meget strøm, så ryger det op i vandkraften i både Norge og Sverige. Hør lige her. Det er der, hvor jeg siger, når hydrogen for eksempel bliver gængs i Hamburg, så er det et fantastisk sted at have. Hvorfor? Fordi der er en stor havn, der er en lufthavn. Det er også derfor, at vindøen er en god idé. Fordi det betyder, at vindmøllerne kan så princippet behøves de aldrig at stoppe. For strømmen bliver aldrig nul, fordi værdien af strømmen går pludselig ind i hydrogen. Det er derfor, jeg så siger, nu har vi noget, ikke? Fordi nu kan vi sådan set begynde at bruge det. Så det her med, at det ikke altid blæser, det er helt rigtigt. Men solen skinner heller ikke altid i Danmark. Det giver jeg også skruerne på. Der, hvor jeg kommer fra i Jylland, der gjorde den i hvert fald ikke. Så derfor, der er mange energikilder, der skal kombineres. Det er også derfor, jeg siger, jeg godt ved, at jeg griner af at lave, altså, jeg griner af atomkraft. Det er selvfølgelig ikke fair. Fordi det atomkraft, man har bygget, giver en enorm load, base load, i forhold til at kunne udnytte elektriciteten. Men hvis man bygger til noget, der er 7 gange så dyrt, så synes jeg, det er åndssvagt, for at være helt ærlig. Altså, det strider mod alt, hvad jeg tror på. Men det betyder ikke på, at man ikke skal bruge sit gas. Vel? Altså, den her energiomstilling, dem, der laver den største fejl, det er dem, der kommer på religiøs vis og siger, ja, men nu stopper vi med det næste januar. Altså, næste januar. Prøv at høre her. Det her kommer til at tage 30 år. Al det energi, vi bruger lige nu, det kan simpelthen ikke lade sig gøre at hverken bygge solceller eller vindmøller nok til at lave den omstilling. Husk lige på det der tal, der jeg viste derop. Det var, at i løbet af 20 år, der har vi bygget 700 gigawatt. Altså ikke kun Vestas, men os alle sammen. Hvis vi skal lave den 100% omstilling til 2050, alle de mål, der er sat op, dem kan man jo regne baglæns. Så skal vi installere i 2040, der skal vi installere 700 gigawatt. Det er ikke så lidt, hva'? Det var ikke en invitation til at købe Vestas aktier. Jeg siger det bare, at det her er big stuff, og det er kæmpe efterspørgsel, hvis man skal løse det der carbon emission del. Men jeg kan høre, du har et eller andet med noget atomkraft der, så jeg må nok lige blive en 5 minutter efter, hva'? Det er godt. Tusind tak til Henrik Andersen. Og ja, konklusionen må jo være, at vinden den blæser i den rigtige retning, både på bæredygtighed og på forretningen Vestas. Bare det blæser. Bare det blæser. Så er vi glade. Tusind tak. Tak for det. Og tak til publikum for langt bedre spørgsmål, end dem, jeg havde griflet ned her på mit papir. Det sætter vi stor pris på. Nu vil jeg faktisk bede vores Fireside-chat-deltager om at komme herop. Michael Bak fra Dansk Aktionærforening og Nina Seidenfaden fra My Money. Og så har vi desværre fået et afbud, muligvis af samme årsag som den, at der er lidt plads at lede i salen i dag. Så Camilla Falkenberg har beklaget mange gange og måtte desværre melde fra i sidste øjeblik. Men de er der lige så gamle som mig. De kan måske huske 1992. Hvem var det, der blev europamester dengang? Danmark, hører jeg mange tænke, enkelte sige. Var vi kvalificeret dengang? Nej, det var vi ikke. Der skete jo nogle ting med Jugoslavien og så videre. Og der vil jeg faktisk sige, at Nordnet er kommet med på et afbud, og det er der ingen skam i, og derfor kan man stadigvæk godt toppræstere. Og det plejer Anne Buchardt at gøre, så hende vil jeg også gerne byde velkommen til på scenen. Og Fireside Chat, det lyder jo mega smart, og det dækker i virkeligheden over, at jeg er så heldig at have My Money, Nina med, og Michael fra Dansk Aktionærforening, og Anne fra Nordnet, som jeg vil stille nogle spørgsmål omkring den her voksende bølge af aktionærdemokrati. Flere og flere danskere, der ligesom tager sagen i egen hånd, når det kommer til investeringer, og i det hele taget tager deres økonomi mere og mere seriøst.
Der vil være nogle spørgsmål. Hvorfor er det i det hele taget vigtigt at tage stilling til og forholde sig til, måske fortælle sine børn om, tage en åben dialog med dem? Hvorfor er det vigtigt at gøre handel med aktier så nemt for private investorer som overhovedet muligt? Og hvorfor er det utrolig vigtigt arbejde og sikre de bedste mulige rammebetingelser fra slutbrugere, slutkunder, investorer, som også her i salen, og fremtidige investorer. Så det er jeg utrolig glad for, og de deltagerne her i dag er ikke tilfældigt valgt. Nu snakker vi lidt om vores Nasdaqs rolle før. Vi har gået ind og lavet et program omkring retail engagement, hvor vi bakker op omkring de her gode organisationer, som også tæller Female Invest, der så ikke er her i dag, og Ophelia Invest, som en del af jer formentlig har kendskab til, som vi samarbejder med. Vi støtter dem finansielt, vi støtter dem med ekspertise, og alt det munder egentlig ud i, at det bliver endnu nemmere for almindelige eksisterende investorer og danskere, som måske påtænker at investere, danskere, som vil tage en åben snak med deres børn eller forældre, eller hvad det nu kunne være omkring vigtigheden af investering. Og der er det simpelthen de her fire organisationer, som vi som Nasdaq har valgt at samarbejde med. Men ellers så tænker jeg egentlig, at vi bare skal kaste os ud i det. Og det foregår sådan, at jeg vil give et minut til hver af de her gode eksperter i panelet. De får så mulighed for at ganske, ganske kort snakke meget lidt om sig selv og endnu mere omkring den vision, de ligesom har som virksomhed, kan man sige. Nina, skal vi ikke starte med jer i My Money? Sådan. Wow. Så er der gang i den. Så er der gang i den. Jeg hedder Nina Seidenfarten, og til daglig der sidder jeg som CPO ved My Money. Og ved My Money, der står vi op og går på arbejde hver eneste dag, fordi vi gerne vil lære børn omkring økonomi og værdien af penge. Og det gør vi helt lavpraktisk, ved at vi har lavet en app, hvor vi lærer børn, hvad det vil sige at tjene penge, spare penge op og bruge penge. Og som noget af det nye, vi lige har lanceret, der begynder vi også at lære børn omkring at investere sine penge. Og det er en kæmpe succes. Det går skide godt, for at sige det på. Jeg er også fra Jylland, så. Det er også. ja. Og noget af det, som også gør, at vi ligesom har en berettelse i Danmark, er jo også, at det, der er lidt mærkeligt, det er, at man ikke lærer omkring privatøkonomi i folkeskolen i stor nok grad. Så derfor så er det, altså, børn og unge er ret lette ofre, når det kommer til sådan noget med at købe noget nemt på afbetaling og sådan nogle ting. Og det vil vi rigtig gerne være med til at sikre, at det ikke sker. Og at de har en god forståelse for økonomi. Ja. Absolut. Michael Bach, det vil jeg gerne høre din holdning til efterfølgende. Men allerførst, så vil jeg egentlig starte med, du har lige kørt en investoruge, hvor du har interviewet en masse mennesker, der er næsten lige så kloge som dig. Mænd og kvinder, noterede selskaber, institutionelle investorer osv. osv. Hvad har dine takeaways på godt, ikke jysk, men noget andet, været fra det? Hvad for nogle trends ser de her eksperter ligesom i markedet? Hvad for nogle trends ser dine 18.000 medlemmer ligesom i markedet? Hvad er vigtigt for os som private investorer lige nu? Altså først og fremmest, nu er jeg jo ikke politiker, men jeg vil jo godt have mit ene minut til lige at fortælle, at at Dansk Aktionærforening er den her forening, som er, jeg vil sige, ingen investering uden fællesskab er en af vores mottoer. Så bare lige for, at I også ved, at vi er en forening, som er i dag 18.000 medlemmer. Vi er mange også, som er voksne. Vi vil gerne have børn, vi vil gerne have samarbejdspartnere, vi vil gerne have unge mennesker med. Men det her med, at vi er et fællesskab af investorer, det handler om de her aktietips, som mange af jer elsker. Men det handler også om at være sammen. Det kom jeg til at tænke på i dag, sådan en dag som i dag, hvor markedet har været helt utroligt ringe, for at sige det på jysk. Og det synes jeg ikke, Henrik fortalte så meget om før. Så jeg kan godt være, at vinden blæser godt, men det vil sige, at man skal både være sammen i medgang og modgang. Man skal få læst nogle magasiner, man skal inspireres. Man skal kende dem, man henter viden fra. Og så skal man have en stemme i den politiske debat, og den taler vi også gerne. Så vi siger, at de sidste 3 år har vi arbejdet på en turnaround af vores forening, så den forhåbentlig har plads til jer og rigtig mange andre danskere.
og også samarbejder med Nasdaq, Nordnet og andre. Så lige den del, synes jeg er vigtigt at få sagt, at det er vores mission, og det gjorde vi så i Investorugen, for så at fortsætte her for et par uger siden, har vi de sidste 2 år kørt i uge 46 en Investoruge, og det er rigtigt, der lavede vi så en masse web-tv, og jeg talte med rigtig mange eksperter, og hvis der er en tendens, som gør sig gældende, så er det jo, som du også startede med at sige, at vi er blevet rigtig mange flere danskere, der investerer. Og det er helt fantastisk i virkeligheden. For bare 2-3 år siden, så var det en saying, at man ikke kunne tale om aktier ved aftenbordet, ved middagsbordet. Det kunne man godt i Sverige. Det er blevet sådan, at mange taler om aktier ved middagsbordet. Og i virkeligheden, mange leder efter de her aktietips, og vi har nok i virkeligheden også set en tendens til, hvis vi tager flere tendenser, at folk handler meget. De handler måske også lidt for meget, og de tror, det er lidt for nemt. Og det vil sige, at vi er i en proces, hvor uddannelse, hvor oplysning er rimelig vigtig. Og derfor synes jeg i virkeligheden også, at det er fedt, at vi har Vestas og Henrik Andersen her, fordi det handler jo om i bund og grund gode virksomheder, altså dygtige virksomheder, og det handler om, at det er enormt spændende at interessere sig for os. Så det er i hvert fald nogle af de her tendenser. Den anden tendens, vi også har set, det er, at virksomhederne begynder at lytte til os som private investorer, at der bliver investeret i mange forskellige ting, og heldigvis er det en demokratisk proces at investere. Man kan selv bestemme, hvor man placerer sine penge. Og det er også en tendens, som vi ser særligt, tror jeg, flere yngre investorer, om man så må sige, stemmer med eller investerer også i det, de tror på. Hvor der nok har været en tendens til, ligesom med ladestanderne og elbilerne, at over 60, så var det sådan, så var det afkast, som i monetært afkast, der i hvert fald i starten var det, man så efter. Så der er også et skift på vej der. Og så, det vil være nogle af de tendenser, og vi kan komme tilbage til flere af dem. Men der er enormt meget i gang, og det er vi jo rigtig glade for, men det kommer også kun, hvis vi er fælles om det. Tak, Michael. Yes. Anne, du må så være aftens Brian Laudrup med på et afbud, så lidt session her. Men det kan være, at du ganske kort vil fortælle om jeres mission i Nordnet. Jamen altså, i virkeligheden kunne jeg godt tænke mig at starte der, det vi måske ikke så tit taler om i Nordnet, nemlig hvor vi startede henne. Fordi Nordnet er egentlig blevet født for 25 år siden. Det var fra før, en fintech fra før, der var noget, der hed fintechs. Og i en lille taglejlighed på Høtorvet i Stockholm. Og hele ideen, der egentlig bar starten på Nordnet dengang, det var det her med, at man gerne ville demokratisere aktiehandel, og man ville gerne tilbyde det på nettet. Og for 25 år siden, der var det ikke så sædvanligt, som man kunne forestille sig i dag. Og så hele den her idé med, at, og det har altid været ideen bagved, at det handlede om private kunder, altså private investorer, som man gerne ville stille nogle ting til rådighed for, som ellers kun var tilgængelige for et professionelt segment. Så det er egentlig den idé og den vision, Nordnet er født med, og som vi stadigvæk opererer med i dag. Også selvom vi ikke kun er i Sverige, også selvom vi er vokset ud af taglejligheden og der er sket rigtig mange ting siden da. Men hvis man tager det perspektiv, så kan man sige, at det, der er sket de sidste par år, synes jeg egentlig bliver helt ekstremt glædeligt set fra vores side. Fordi vi har i Danmark set, at og nu jeg kan sige noget af det samme om resten af Norden, men jeg synes, det er Danmark, der er det mest spændende i dag. Men vi har jo i virkeligheden set, og Danmark, vi har ikke altid været de mest sofistikerede investorer i det her land. Det må vi bare erkende. Men vi har set, at der er simpelthen sket noget helt nyt. Forstået på den måde, at det jo ikke kun... Der er mange mennesker, der begynder at investere. Tidligere har det måske været dem, der har været... Det har været de særlige interesserede, det har været dem med de særlige midler. De grupper, hvor det er vokset allermest her i de sidste par år, og så kan vi altid blive enige om det er negative renter, om det er coronakrise, og folk de har strikket, gået tur og handlet aktier, eller hvad der har drevet det. Der har sikkert været rigtig, rigtig mange ting. Men der er kommet flere unge. Det er faktisk de under 30 år i Nordnet og i vores undersøgelser, hvor der faktisk er allerflest, der investerer. Der er kommet flere kvinder. Det synes jeg personligt er en rigtig fornuftig ting, fordi det har også noget med,
med det er også en form for ligestilling. Mm. Den skal man have både på arbejdsmarkedet og i økonomiske sammenhæng osv. Og så er det jo også det her med, når vi kigger på indkomstgrupper, jamen hvor det tidligere primært har været de sådan højere indkomster, hvor man har set, at folk de har taget sagen i egen hånd, som du siger, jamen så er det altså også nu blevet lav- og mellemindkomster. Og jeg synes, det er ekstremt positivt, for det betyder også, at den værdiskabelse, man kan få en del af på aktiemarkedet, den bliver bredt mere ud. Enig. Og alle statistikker, VP-statistikker osv. viser med al tydelighed, at ejerskabet i danske aktier er stødt sigende, især hos millennials og især overrepræsenteret også ved kvindelige investorer. Og det er rigtig, rigtig positivt. Nina, I ligesom startede for at imødekomme en efterspørgsel hos en endnu yngre investorgruppe, måske hos en gruppe, der ikke endnu er startet med at investere. Jeres app, tror jeg, primært er henvendt til børn og deres forældre, men børn i aldersgruppen 7-18. Og så vil der nok være en del, måske ikke nødvendigvis i denne her sal, og de tusindvis af mennesker, der kigger med, men der vil nok være nogle spørgsmål omkring, er det ikke sindssygt farligt og mega crazy, at man sætter sig ned som en 12-årig pige og begynder at simulere aktiehandel, eller hvad tænker du? Du siger to ting, der er rigtig vigtigt. Sådan. Du siger to ting, der er rigtig vigtigt. Du siger, at det er simulering. Og du siger ordet farligt. Jeg vil våge at påstå, at det er endnu mere farligt, hvis man ikke får den viden, og man begynder så sent som i min alder, og begynder at kaste pengene til højre og venstre, og så taber det hele. Så vil jeg egentlig hellere være med til at bygge en simulering, hvor vi giver dem alle de bedste forudsætninger i et sikkert miljø, hvor pengene ikke bliver tabt. Det er et sikkert miljø mellem barnet og forældrene. Så det er, man investerer penge, man ser udviklingen, man oplever, at markedet er lukket, og åben alle de der ting, som man også, når man går ind på Nordnet og investerer. Men man gør det i et miljø, hvor man hele tiden bliver hjulpet med, skridt på skridt. Så på den måde, så vil jeg hellere sætte mine børn ud i det miljø og lære i et sikkert miljø, end jeg vil vente til, de skal investere deres opsparing, når de begynder at rent faktisk have en masse penge, de kan miste. Fornemmer du, at interessen blandt de her børn og hos gruppen af forældre, som måske tidligere har været langt, langt, langt væk fra de finansielle markeder, fornemmer du, at den er stigende? Får I flere kunder i bæksen? Det gør vi. Ja. Ja, helt beskeden, så vil jeg sige, det gør vi. Og vi oplever faktisk også, valgt som konsekvens af, at vi nu har bygget det her modul på, at vi laver hele vores struktur om, hele vores forretningsmodel om. Førhen så har det været meget vores kort, vores Mastercard, som vi nu skifter til Visa, som har drevet det. Og nu er det helt klart investering, fordi at folk de spørger sådan, ringer og spørger, om det der kort, det er egentlig ikke så vigtigt. Altså, jeg vil gerne lære mine børn omkring investering. Og vi har også børn, der henvender sig. Så det er helt sikkert der. Det er meget positivt. Det er meget positivt. Ja. Og noget af det, som også lidt i forlængelse af det, du sagde, det, der er rigtig interessant, det er også, at vi ser, at børnene lærer sammen med deres forældre. Og vi ser også en rigtig lækker synergi mellem, at mødrene sidder sammen med deres børn, sammen med deres piger, og lærer sammen med dem. Vi har bygget det sådan, at forældrene kan se præcis det samme, som børnene kan, og kan også gå igennem de samme tutorials og sådan noget. Og det er ret interessant, at vi sidder med, og det var også nogle af de, vi snakkede med vores kunder, inden vi lancerede det, noget af det, de var mest bekymrede for, det var, jamen nu sidder jeg her som forælder, og jeg har faktisk ikke så meget viden om det, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at sørge for, at mine børn får viden, men jeg har bare ikke selv muligheden for, synes jeg. Jeg føler mig ikke godt nok klædt på til at gøre det. Og nu lærer de sammen med børn, og nu er det ikke så farligt. Så det er også... Sådan en opfordring... til folk i salen med børn og komme i gang med at se på det i en stille og rolig atmosfære. Ja. Michael, det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi to vi repræsenterer måske lidt en anden aldersgruppe. Mit beskedne hår, det er også begyndt sådan at stride i forskellige retninger, ligesom i England. Ser du nogle forskelle eller ligheder mellem
dine traditionelle, og nu ved jeg godt, at I er på en stor moderniserings- og digitaliseringsrejse, og tager meget, meget glædeligt imod alle aldersgrupper, alle køn. Ser du nogle forskelle? Nu har du så lige haft den her investor-uge. Altså, er der forskelle på yngre investorer, ældre investorer, på kvinder og mænd? Hvor er præferencerne hen? Altså, ja, der er klart forskelle. En af de ting, der også var en læresætning fra investor-ugen, var også, at det stod klart, at yngre investorer, som man definerer dem, om det er under 30 eller sådan noget, de tænker ikke, altså, aktier lige med investering, som ofte man hører. De tænker bare, at det, man kan investere i, det kan være krypto, det kan være stort set alt. Så de har ikke den samme, sådan, at det skal være på en reguleret børs og så videre. Så det må vi forholde os til. Vi kan godt sidde tilbage og sige, at det er farligt at passe på og sådan noget, men jeg tror, at de yngre generationer vil se investering noget bredere perspektiv, end det vi traditionelt har gjort. Vi er selvfølgelig også, altså i vores forening har det også altid handlet om opsparing, altså det, og det er jo også det. Det handler jo et eller andet sted om at tage vare på sin opsparing og gøre det på en fornuftig måde. Og har man 20% penge liggende til noget sjovt, så er det fint nok. Kan man tage de 80% mere sikkert, så er det jo også fint. Og i den sammenhæng synes jeg også, at det der med, at jeres platform kan ikke bare bære børn og unge i gang, men det kan lige præcis bære den travle forældregeneration i gang, som ikke ved særlig meget om det. Og så kan man jo fortælle dem, at det gør eksperterne jo heller ikke. Altså du ved, der er jo ikke mange, der ved, der er ingen, der ved, hvad der sker i morgen. Og det vil sige, det er jo faktisk det, man skal over som noget af det allervigtigste. Det er at sige, ja, altså, hvad du siger kan være næsten lige så godt, som hvad jeg siger. Men tilbage til spørgsmål, der er klart forskel. Der er også forskel på, om man føler sig som ekspert og enkeltaktieekspert. Altså det kan du se bare analytikeren. Der er alt for mange mænd, der er analytikere, der er alt for få kvinder, efter min bedste opfattelse. Det talte vi om på en af debatterne under investorugen, og det skyldes meget det der med, at mændene de sidder bare, du ved, ja, så er det det. Altså jeg hørte også i Millionærklubben i går, en eller anden ekspert derinde havde sagt, for 9 måneder siden, den her aktie, så var der en, der ringede ind, eller skrev ind og sagde, hvad med den? Det skulle ikke tænke på mere. Og den var faldet 70%, ikke? Men altså, det er så nemt at sige, hvad man skal, og der er der langt mere, tror jeg, omtanke og fokus på indeks og fokus på at sprede risiko osv. i andre segmenter, end den der klassiske, sådan, vi vælger den aktie. Der er kæmpemæssigt spænd. Men hører jeg også sige, at en stor del af de her nye investorer, der kommer ind på markedet, rent faktisk kommer ind med en større, man kan måske ikke sige en større ballast, men måske en større forståelse for eksempel vigtigheden af risikospredning og en større tilpasning i forhold til ETF'er og hvad skal man sige nu, ETF'er ikke nye, men altså muligheder for at få spredt investeringer med en investering i en fond eller en ETF og så videre, eller er det for sort-hvid? Altså, jeg tror, det ved Anne sikkert også mere om, at der er noget omkring, at mænd har større lyst til risiko, og det gælder også særligt mænd under 30 år, tror jeg, som går meget bevidst ind. Altså, ja, det jeg forstod også med, da jeg med mit møde med det er bare at sige, at jeg ved godt, det er risikabelt. Kan man sige, det kan godt ende med at koste dig mange penge. Dem vi møder, der er unge, de går jo så ofte i gang med at investere også for at få råd til fast ejendom. Og så har de den indstilling til at sige, at det bliver nødt til at tage noget risiko, hvis jeg overhovedet skal have en chance for at komme ind på et fast ejendomsmarked. Så de der logikker er lidt anderledes. Jeg tror nok, at der er en lyst til blandt de unge at vide noget, og der er en åbenhed over for at vide noget om fonde for eksempel, og altså en større nysgerrighed. Men jeg vil snarere sige, at jeg tror, at de sidste 2 år, at der har været så meget medgang på markedet, så folk er blevet ikke helt uddannet endnu i, hvad det vil sige at tage ansvar og risiko, altså få den der risikofornemmelse og tænke langsigtet. Altså der har været en tendens til at gå efter 8% om ugen i stedet for 8% eller 6% om året. Ikke? Og der, jeg tror meget mere, det handler om at få nuancerne med. Enig. Anne, et sidste emne, som ligger mig meget på sinde, bæredygtighed, bæredygtig investering. Noget, som vi arbejder rigtig meget med i Nasdaq igen, og gør det nemmere for den enkelte investor ligesom at få et overblik over de enkelte virksomheder, de enkelte fonde osv. Hvad er egentlig fodaftrykket på ESG-fronten, så man kan træffe beslutninger derfra. Hvordan ser du det blandt jeres
320.000 danske Nordnet-investorer. Er det det store hit? Går folk efter fonde? Går de efter enkeltaktier? Hvordan ser du det? Jamen, altså jeg vil sige, vi har jo en utrolig bred kundegruppe, så i virkeligheden så er svaret, at vi ser det hele. Der er ikke nogen tvivl om, at der er en trend, der hedder, at der er nogen, der siger, jamen helt naturligt skal det, jeg investerer i, have et eller andet bæredygtighedsmærke på. Det er en trend. Så er der måske de lidt ældre, tænker jeg, som er mere på enkeltaktier og så videre. Men jeg vil investere i de bæredygtige virksomheder, hvis jeg tror, de kommer til at give det bedste afkast. Og så er du ude i mere at tænke på, er det her en økonomisk god idé at lave den her investering, eller hvad er det? Men der er ikke nogen tvivl om, at de yngre generationer, der bliver et eller andet bundniveau for, hvad der skal være bæredygtigt, det er kun stigende. Jeg tror, det er en af grundene til, at I har set det her kæmpe inflow i aktier som Vestas og som Ørsted. Tesla ved jeg også er en populær aktie. Grønne ETF'er også blandt jeres. Og så videre. Så videre. Ja. Ja, det, vi ser den rigtig mange steder. Nina, lige hurtigt her. Er det også en driver for jer blandt de helt unge og deres forældre? Er det folk, der kommer ind på markedet, fordi de gerne vil gøre en forskel? Ja. Altså, vi ser i meget høj grad, at vores børn går ind og bruger det nærmest som sådan et politisk kort. Så inden de rent faktisk har mulighed for at stemme, så bruger de deres stemme i forhold til at kan gavne den grønne omstilling. Og vi har også, mange af vores børn efterspørger også, at vi har jo en selektion. Vi er jo lige gået live med det og har ligesom valgt at have en vis afgrænsning af investeringsmuligheder. Men der, hvor vi har efterspørgsel, det er helt sikkert, som du også siger, altså de grønne, der, hvor man også går ind og tager et politisk valg. Så altså, jeg synes, de er sindssygt seje, og de er sindssygt skarpe. Altså nogle af de spørgsmål, vi får, altså der bliver man lidt blæst bagover. Altså, jeg er meget, meget imponeret og tænker, at hvis det er den indstilling, de har, så skal det sgu nok gå. Altså, så skal vi nok nå de mål, der er sat. Perfekt. Jeg ved godt, hvad der ligger under mine ungers juletræ. Juleaften. Så kan vi måske snakke om en lille rabatkode. Anne, det bringer mig faktisk, apropos juleaften, frem til aftens debatten her, sidste indslag, nemlig jeres ønsker for det nye år. Hvis I sådan kan se en shooting starter op og have et ønske sådan i forretningsmæssig sammenhæng og for investorerne. Hvad skulle det så være, Anne? Jamen, altså, det er der slet ikke nogen tvivl om, fordi nu har vi set den her stigning i interessen, vi taler så meget om over de sidste år, så det næste, der virkelig er behov for, det er jo i virkeligheden, at der kommer nogle politikere og begynder at hjælpe med til at tage det næste skridt. Og det, jeg må bare sige, at Danmark er formentlig det land, der har den mest komplekse skattesystem for alt, hvad der ligner investeringer. Det, nogle gange har jeg svært ved at forklare mine nordiske kollegaer, hvor komplekst det egentlig er. Det er sådan en meget god syretest. Og så det her med, så kan man altid diskutere beskatningsniveau, hvad er det rigtige niveau. Vi har lige lanceret en aktiesparekonto i Nordnet. Vi kan se, at interessen er kæmpestor. Vi har været i gang i en uge, og der er lavet 19.000 af de her nye konti. Så det, men altså en grænse på 100.000. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at den kom lidt højere op. Så det er mine undskyld, det var to ønsker, ja, men det er meget store ønsker. Det skal være der vel ondt. Michael, jeg ved jo, at du også er fan af en aktiesparekonto, og din nye formand, kvinde, går jeg også ud fra, er stor fan af aktiesparekontoen, og også gerne ser den vokse. Men jeg er ikke sikker på, at det kun er det, du drømmer om juleaften. Hvad mere? Jeg ville jo godt have haft det ønske med aktiesparekontoen af de 250 eller 500.000, men det tog du så, Anne, så må jeg jo hurtigt. Det er det samme. Ja, okay. Vi arbejder sammen eksempelvis på Investorugen, som er det her initiativ til at få alle danskere ind, og der kan man sige, der har vi to talt om, at vi skal have jer med i Investorugen, så vi skal sprede den her kultur ud.
at få fællesskabet til at vokse, så vi får altså alle de aktører, både selskaberne til at kommunikere mere med de private, men også aktørerne til at samarbejde noget mere. Så det kunne være mit ydmyge ønske for 2022. Det er et godt ønske. Nina? Jamen, i forlængelse af det, jeg ønsker mig det samme som jer. Og så ønsker jeg mig selvfølgelig, at der kommer endnu mere fokus på, at børn og unge skal lære omkring at investere. Og så, altså, hvis vi kan sidde her igen om et år, og det er blevet endnu mere en norm, at det er en naturlig del af at lære omkring sin personlige økonomi, at man også lærer omkring at investere, så vil jeg være en meget, meget glad kvinde. Og så tror jeg også, jeg vil tænke, at så kunne vi sætte rette tegn ved vores mål. Enig. Mine unger, de får en hård juleferie. Det kan jeg godt høre. Jamen, Nina, Michael, Anne, tusind tak, fordi I kom og deltog i den her Fireside Chat. Ja, tusind tak for det. Men jeg vil blive stående heroppe, fordi vi er kommet til næste del af programmet. Og jeg har fået fornøjelsen af at få lov at introducere Phil McIntosh, som er Nasdaqs cheføkonom, eller chief economist, ekspert på det amerikanske marked. Men jeg ved, at han også er god til at trække paralleller til det europæiske marked. Og jeg har også fået at vide, at Phil, han er utrolig god til at tale hurtigt. Så spænd sikkerhedsbælterne og hold fast et øjeblik, fordi nu bliver der altså stillet skarpt på investeringstemaerne i 2022. So, welcome Phil, and we're looking forward to your presentation. All right, thank you very much. So, I want to talk about the macro environment and markets, I guess, together. And if we can get the slides up, we probably want to start by going backwards to obviously look at what's happened with COVID and how the markets have recovered from COVID. So if we go to the next slide, it's kind of interesting to see that different markets have actually performed really quite differently. Obviously the COVID sell-off, all the markets here, we're looking at China and Europe and the USA sold off, but the recoveries have been really different. So China, which dealt with COVID pretty effectively, came out of COVID fastest with the best recovery, but is now dealing with its own internal domestic problems, debt loads and sort of growth slowing down, whereas the European and the US markets have just been chugging consistently higher, but on completely different trajectories. So if you move to the next slide, you can start to see some of the differences that have made that possible. And if we look at the left-hand slide, that's showing the amount of stimulus that went into the systems in each of the countries as a percentage of GDP. And you really can see a start in the US has a huge amount of stimulus compared to what Europe did. They also dealt with unemployment differently. The US let a lot of people leave their jobs and paid benefits directly to individuals, whereas Europe tended to hold people on furlough in the companies and help the companies to get through COVID. So that, I think, is going to play into how the market has performed in the US to a large degree. If we look at the chart on the right, you can see that savings generally from all the COVID stimulus, and this is true around most of the world, went more into the pockets of lower income people than typically where savings go. So the huge injection, statistics show $3 to $4 trillion worth of stimulus around the world was banked. A lot of it went into lower income bank accounts. So if we move to the next slide, we can start to see one of the places where it looks like that money was spent, and that's in stocks. So this is looking at US data, and on the left-hand side, before COVID, the left-hand half of that chart, you can see on a typical day, retail would trade just under $20 billion of stocks. When we got to COVID, which is that first vertical line, vertical dashed line, you can see really quickly the increase in retail trading. It almost doubled, and since then it's been hovering in that sort of $30 to $35 billion a day zone. And so retail looked like they've doubled the amount of trading pretty much as soon as we went into COVID lockdowns. The stimulus checks, I'll show you in a minute, so made some differences, but really the amount of savings that people made, and a lot of people save money because they're working from home too, so they weren't spending money
even though they're employed, they weren't spending money on vacations and going to sporting events. So everybody was saving, and it looks like a lot of people put money into the stock market. The right-hand chart is actually looking at the net. And so you see, going back past 2015, most of the time retail is kind of flat. So they buy and sell net. They don't actually put that much extra money to work. As soon as we hit that sort of February-March period in 2020, though, a huge amount of net buying. This is a 10-day running average, but you can see more than $1 billion a day net into the stock market consistently from the retail perspective. So it looks like retail spent some of their money buying stocks. If we go to the next slide, we can slice that a little bit differently and see what kinds of stocks they bought. And so on the left-hand chart, you can see in yellow is ETFs and in blue is stocks. And so typically what you find is ETFs, which are obviously, you know, mutual funds that you can trade on exchange, diversified portfolios, really consistently attract inflows from investors. Whereas single stocks, which actually trade more in total, have a net inflow and outflow more consistently. And you tend to find those dips where there's selling of stocks happen at the same time as the markets have had little retracement. So even though the market has marched up in that right-hand half of the chart, the dips coincide with periods where the market had bad news and started to sell off. What's interesting, if you look at the right-hand side, is the accumulation of those ETFs. So the amount of money that's gone into the market has mostly, about two-thirds of it's gone into ETFs in terms of longer-term holdings. So if we move to the next slide, one of the things you might have noticed on that last slide was the blue area, the little meme stocks popped up. In 2021, we saw retail trading evolve in a slightly different way, and that's what we call the meme stock craze. So meme stocks are stocks that social media outlets picked up, started to talk about, and when they started to talk about them, we saw huge explosions in the trading activity. We saw actually pretty big increases in the trading prices. So the vertical axis on this chart shows the percentage change in price, and a lot of these stocks went up tenfold, even 20-fold in the space of a week or two. But there's really a small basket of stocks. So you see the color scheme in that legend. There's not that many stocks, but they made up 30% of all volume in that orange box on the left. They made up 18% of all volume started late May, late into June. And so we had these two periods where this small basket of stocks were doing a huge amount of the trading in the US market. It's interesting, why was there a U-shape? Like, what happened in the middle? And actually what happened in the middle was Bitcoin doubled and then Bitcoin halved. And so it looks like there's a certain aspect of the US market right now, which is high and very risk-taking retail trading, which is looking to get into whatever assets have the most volatility, kind of hot money. And so that's one aspect. If we move to the next slide, let's sort of pivot and talk about the macroeconomic drivers as well, because macroeconomics is definitely important in this story of what's driving the markets. And the US market in particular, if you look on the left there, has GDP back above pre-COVID levels. So it's a really positive story. We were talking at the start of COVID whether we would have a V-shaped recovery or an L-shaped recovery or a W-shaped recovery. The GDP in the US and in most of the world is looking like a V-shaped recovery. But that's not actually true for all segments of the economy. And so on the right-hand side, you can see that really it's the blue line that had the V-shaped recovery, and that's the manufacturing sector, whereas the black line is probably more of an L-shaped recovery, and that's the services sector. And the services sector is higher on the chart because it's actually a much bigger component of the economy. So getting services running well is a big problem for the economies in the world, and especially in the US. But let's focus on the goods side, because that's what's causing some of the bigger problems in the economy for the Fed to manage. If we go to the next slide, you can see one of the things that's driving the spike in goods, and that is retail spending on anything that's stuff, so products. And every time we saw a stimulus check in the US, you can see them marked on the chart. We had a spike in spending, and it actually stayed at those newly elevated levels. So the stimulus checks specifically and all of the amount of savings in the economy helped to stimulate people buying stuff. What happened originally was a lot of companies didn't know whether there'd be more waves of COVID, and so they started to draw down on inventories thinking, you know, it might be short-lived.
But then eventually, as the demand increased, the inventories got drawn down. And if we move to the next slide, you can see some of the downstream problems that that is now starting to cause. So if we look at the left-hand chart, that's a lot of years, but the very last little blue spike at the top shows the increase in imports above COVID levels. And that's one of the reasons why we have bottlenecks at ports trying to get containers off ships, trying to get the containers onto trucks to travel around the US and deliver all of these products to factories and to end consumers. So we have these supply chain bottlenecks, which you can see in the right-hand chart. It's talking about some of the delivery delays. It's talking about order backlogs because stuff is getting stuck on ships. It just can't get into the ports fast enough because people are buying so much stuff. And what that's doing is it's actually forcing prices up because people need to get the stuff landed. They'll pay more to have it happen. And so we're starting to see input prices go up. Obviously, container and transport prices are going up as well. So companies are starting to see inflation in their bottom line. If we move to the next slide, obviously moving forward in time, coming back to the future, we got vaccines late last year into this year. And you can see once that happened, the big increase in our activity in the services sector. So people started going back to hotels, they started going back to restaurants, they started flying planes again. And all of those services sector parts of the economy needed to hire people. And so we didn't just have a boost in manufacturing hiring, now we have a simultaneous boost in hiring of the services sector. Next slide, you can see what that did was actually created a basically huge spike in demand for labor. So the next slide, we can get the left-hand chart. I don't know if I've frozen. I'm still seeing the services charts. I will assume that you guys can see the next slide. So on that slide, we're seeing the huge demand for workers on the left-hand side, and that's the one. So we're seeing huge demand in workers, and this is going back multiple years. We've never seen this much demand for workers. We have more jobs than there are people looking for work. One of the reasons for that, if we look at the right-hand chart, in the US, people just haven't come back into the labor force. A lot of people, for multiple reasons, whether it's looking after kids that need to be either supervised with remote school or just don't want to let their bubble burst in terms of COVID, not going back to the office, not going back to service sector, high contact in industries. A lot of people have retired. So multiple reasons, but people just aren't coming back to work. And so if we move to the next slide, supply and demand will solve for this and wages will go up. And so what you can see, if you ignore the spike on the left, which is the fact that managers kept their jobs while low-paid workers in manufacturing and restaurants lost their jobs. Initially, late last year, you can see the manufacturing recovery. You can see some of the construction job salaries rising quickly, those green colors. More recently, as the services sector has improved, you can see the blue colors rallying as well. And so retail, hospitality jobs, really hard to get people to actually come back to work. So the salaries there are climbing very quickly. One of the interesting things, I guess, from an economist's point of view is it does seem like those jobs are mostly low income jobs now. So if you break that gain in salaries down, it's actually benefiting low-income people the most, which is good, again, for spending because they tend to have a high propensity to spend. If we move to the next slide, what's happening, obviously, in America at an extreme level, but also in Europe because to a smaller level, is we're getting inflation. And inflation is becoming a fairly significant number compared to what we've seen historically. And that's because economies are overheating a little bit. But when you get high inflation, it means things to bond markets, it means things to interest rates. And so sometimes governments will use higher interest rates just to slow the economy down. If it costs more to borrow, you're going to think twice about whether you spend or save. And so interest rates are likely to go up. And you can see in the right-hand chart, we're already seeing in a lot of emerging markets, which are the green colors,
rates are going up. In some of the developed markets, it's starting to happen, and the forecast is it will happen more and more. And so interest rates are on the rise around the world. And why is that important? So if we move to the next slide, we start to talk about the future. So the slide after that, if we look at valuations right now, each of these dots represents a month in time for the US market. We've got interest rates on the horizontal axis, and you've got a price earnings valuation ratio on the vertical. And you can see the orange dot is where we are basically now. And people are talking about how the stock market is at all-time highs, especially in the US. And maybe with a P ratio like we've got, it's rich. And when you do look at the P ratio on that chart, it's pretty high up. There's only a few times where it's actually been at this level, and that's mostly in that purple dot zone. And that purple dot zone is actually the tech bubble. But there's a big difference between now and the tech bubble. The other thing you can see in this chart is the gray dashed curve that fits through all of the blue lines. As interest rates go down, the price earnings ratio that the market seems to bear goes up. And that makes total sense, because if you're talking about valuations, if I can borrow more cheaply, then a stock doesn't have to outperform by as much, or an investment doesn't have to outperform by as much for me to value it more strongly. And so as interest rates have gone down, the actual valuation we're at right now is not that far from what people would call fair. The problem is, we just talked about interest rates are going to go back up. And so in the future, there is going to be a headwind against valuations. If interest rates go up 1%, you can kind of see that the orange blob has to slide down that gray curve. And so the PE ratio has to come down. Two things can happen, though. Because they're stocks, they can actually reprice their products, they can earn more money. And so the other way to hold the current stock price valuation is to earn more money to make the PE ratio stay at those levels. So if we move to the next chart, what we're actually seeing in the US and around the world generally is companies are able to raise their prices. If you look at the chart on the left, you can see earnings, which is the gray line on the top of that chart, have been climbing pretty consistently for the last couple of years. What you can do mathematically is actually work out that interest rate drag that we just talked about, and that's the blue chart, the blue line on the bottom of the chart. So as interest rates have started to go up in the US, it is pulling us down, it's doing margin compression, but at the same time, earnings are even stronger. And so the market is that green line, and it's going up mostly, or exclusively really, because earnings are growing. And so if earnings grow, the interest rate increases are not such a risk. And what we're seeing in the world at the moment is the actual margins on the right-hand chart are at pretty close to record levels. So companies are clearly able to raise prices to offset the cost increases that we talked 4 or 5 slides ago. So if we move to the next slide, one of the other things, I guess, in equity's favor going forward is the fact that when interest rates rise, bond prices fall, which means the value of a bond portfolio falls. And what this chart shows is we're already seeing that. A lot of the bond ETFs in the US over the last year are actually net down year on year compared to where they were at the start of last year, because interest rates are starting to rise. So you see that duration effect where the longer term bonds are hurt more, but you're basically seeing the fact that as interest rates go up, the bonds are going down. And so bonds aren't a great place to put money in a rising interest rate environment, at least until the yield and the interest rates themselves start to catch up. If we move to the next slide, what you're seeing, I guess the thing is, when there's no alternative place to put money except for risky equities that can have earnings growth, there's a few things that you can do still in a portfolio. And one of the things that I highlight on the left there is, as interest rates have fallen over the last few years, most of the decade, we've actually seen growth outperform, which makes sense. Like the chart we talked about a few ago, when interest rates go down, the future valuations of companies are worth more. So companies with more forward earnings instead of current earnings actually start to outperform. So the reverse should happen if interest rates go up, and value stocks should actually start to appreciate relative to growth stocks. So we could see some rotation there. Even on a sector level, if you look at the right-hand chart, a lot of the tech sector, which is the blue line in that chart, are going to be growth stocks. So the same thing could happen with them. But you can already see in the green line, financials, as interest rates have started to rise, have started to outperform because that increases their margin. If they can earn a little bit of interest on loans, then the deposits
even if deposits are still paying nothing, there's a margin that they're able to actually earn in terms of their banking arrangements, and you'll start to see some rotation in different sectors. So just to recap, if we move to the next slide, we started in the past with COVID. COVID created a lot of stimulus, and the stimulus itself has created overheating in the economy. That overheating is now translating into inflation. But as we look forward to the future, we should probably expect to see rising rates. And so that's going to mean that stock valuation has some headwinds. So what we're going to have to look at is whether the companies can raise prices and keep their earnings growing at a rate that offsets the increase in the interest rates and the sort of headwinds that creates. One of the problems though with companies raising prices is that's going to equal inflation. And so you kind of have a little bit of a circle here where if we have more inflation, more rising rates, it does kind of feed back a loop on itself. Of course, there are some other things that aren't in this presentation. If we go to the last slide, I just want to make sure that we're thinking about two other risks that are out there that could slow the economy down on its own. And the left-hand side is looking at the fact that all of the stimulus that's gone into the system in the last 2 years is mostly working its way through. In the US, if we look at savings rates, they're back down to normal. So people have basically run out of all these extra savings and extra stimulus. They're starting to use their credit card to buy things again. And so we could see that burst of spending on stuff start to slow down. That itself will reduce some of the bottlenecks and reduce some of the demand for labor and the cost of transport problems that is causing the inflation. Of course, on the right-hand side, a week after we learn about Omicron, you can see that the chart there is for South Africa. You can see how South Africa had almost got rid of the Delta virus. But as Omicron starts up, it's a very steep curve of infection. And so if Omicron turns out to be as deadly or at least as bad at putting people into hospitals as Delta was, we could see another slowdown where people are quarantining, and people are sort of shutting down services sector, high touch industries customers shy away from. So there's definitely those two risks out there that could naturally slow the economy down, which is the opposite to most of what we talked about, which is that the economy right now around the world, thanks to stimulus, is really running quite hot. So that's it. Thank you very much. And thank you very much, Phil. That was really a speedy walkthrough of the whole economic situation, so thanks a lot. Jeg ved ikke, Sylvester, har vi tid til nogle spørgsmål til Phil? Har vi hurtigt spørgsmål til Phil? Pandemi, politiske ændringer i US. Sorry, Phil, I'm just asking if there's one quick final question for you. Sure. Yeah? US politics, pandemic. I think we have a question down here. Hi, Phil. Your expectations for the interest rates short and long term in 1 year from now? Thank you. Yeah, I mean, I guess that's a really good question because there's a school of thought that says that the Fed or governments around the world really don't want to raise interest rates because obviously they've now got a huge amount more debt than they had before. So there's one school of thought that says the governments are going to be quite hesitant to raise rates or at least raise them quickly. I guess the risk that causes, though, is that then a lot of the governments are behind the curve, they say, where inflation itself gets even worse. And eventually the cost is even worse because if inflation goes up enough, interest rates are going to have to go up further in total. So a lot of people expect interest rates to go up in the US. We look at the futures market 2, maybe 3 times by the end of next year. So we'll be almost back to 1% interest, which is still way below inflation. It's even way below where inflation has been if all of the current implement or I guess factors in inflation are transitory.
So the real interest rates aren't looking like they're going to get back to positive for at least 12 months, which is kind of the time frame you inferred. But I, a lot of people are saying maybe there's a modern monetary theory angle to that question as well, where the governments will purposely, and I guess Europe had been doing it before COVID, running negative real interest rates or even negative actual interest rates to try and, I guess, inflate our way out of the debt from 2008-09 as well. All right. Thank you, Phil. I'm almost inclined to ask you, what about the expectations for alternative clean energy in the US? In which direction is the wind blowing in the States? Well, I mean, the good news is the wind is blowing, which is an alternative energy source. We are starting to see levels of interest from investors into ESG funds that I feel like I saw in Europe 5-10 years ago. But that's a good thing, because now there is investors asking about ESG funds, wanting to put money into ESG funds. And that's how you get the cost of capital to come down for those companies that have good ESG scores, which helps some of the projects they want to do get funded, and obviously makes people want to be involved and have good ESG scores. So we're definitely behind the curve compared to Europe, but the wind, to your point, is blowing the right direction at last. All right. Thank you very much, Phil. We really appreciate it. Thanks for your time tonight. No problem. Thanks for having me. Og jeg lover, det var min allersidste bemærkning omkring vindretning og så videre. Det er ikke så sjovt, jeg ved det godt. Men ellers, Anne, der er vel ikke så meget at sige. Måske en lille reminder. Anne har en masse søde kollegaer fra Nordnet, der er klar til at tage imod spørgsmål ude ved Minkelbarn, havde jeg nær sagt. Der er Nasdaq-kollegaer. Der er faktisk en helt Nordnet-stand, ja. Så men der er ikke nogen tvivl om, hvor man kan finde den, hvis man skulle have nogle spørgsmål. Enten til, ja, det kan være til platformen eller til whatever produkter. Aktiesparekonto, det vil vi virkelig gerne tale om. Ja. Og jeg ved, MyMoney også er solidt repræsenteret. DAF er solidt repræsenteret. Så hvis I har nogle spørgsmål overhovedet, så kom endelig hen til mig eller Anne, eller nogle af vores gode kollegaer, eller nogle af de organisationer, der var repræsenteret i aften. En lille reklame. Hold jer orienteret omkring fremtidige arrangementer omkring finansiel læring, som vi kommer til at holde i samarbejde med jeres banker herunder Nordnet. Og det er alt lige fra lære at investere, lære at investere bæredygtigt, til muligheder og risici ved at investere i vores vækstmarked, First North, ETF'er versus passive investeringsforeninger osv. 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 Så hold øjne og ører åbne, også i forhold til de ting, vi kommer til at lave sammen med MyMoney og Dansk Aktionærforening. Og Female Invest og Ophelia Invest. Der bliver en masse gratis muligheder til at få digital adgang til deres læringsuniverser. Så hold øjne og ører åbne. Det vil vi glæde os til. Tusind tak for i aften. Jeg håber, vi ses derude til lidt mingle. Alle jeres venner, som er frosset inde i IKEA, de går glip af en masse god mad og vin, så der er mere til os andre. Tak for i aften. Mm.